nye server på Firecraft er netop åbnet. Det er altså en skyblock, og den er super, super sjov. IP'en til serveren, der står lige her på skærmen. Jeg vil blive mega glad, hvis I altså har lyst til at komme ind og spille Minecraft sammen med mig. Ja, det kunne være totalt fedt, så kan vi bare spille skyblock sammen. Skyblock går faktisk ud på, at man skal være den bedste inde på serveren, og så skal man simpelthen bare tjene en masse penge og IS level. Venner, det passer slet ikke. Man kan simpelthen både spille, hvor man grinder efter at blive den bedste, men man kan altså også spille, hvor man bare hyggespiller med sine venner og bygger en pæn ø. Man kan selvfølgelig også bygge en grim ø, hvis det er det, man gerne vil. Det er helt op til en selv. Kom ind lige og spil i hvert fald. Det er den helt nye Skyblock server, og den er sindssygt sjov. Det kræver egentlig bare, at man har Minecraft til sin computer, Minecraft Java version, og man joiner bare IP'en med den IP, der står lige her på skærmen. Altså, det er bare firecraft.dk. Jeg håber, vi ses derinde, og lad os så komme i gang med den her video. Judex? Shadis? Hvad er det for et sted, du bor? Shadis, du skal ikke komme ind. Shadis, det er mit meget ydmyge hjem, det her. Er det babyseng, du har der? Nej, det er det ikke. Det er ikke en babyseng. Det er en Judex-seng. Prøv lige at se, den er sådan orange, og den har lige plads til mig. Jamen, jeg ved ikke helt. Altså, jeg synes stadig, det ligner en babyseng. Du har sådan trapper på. Det er ikke en babyseng, Shadis. Det er det altså ikke. Okay? Ja. Okay, det forklarer ikke, hvorfor du bor sådan et sted her. Jamen, jeg synes bare, det her var fint. Det var mega hyggeligt, og det er bare sådan... Prøv at se, min lavalamp. Ja, okay. Din lavalamp er hyggeligt, men du har dødning i hovedet heroppe. Jamen, har jeg det? Der er døde mennesker, Judex. Hvad? Hvorfor bor du her? Ej! Der er tre dødning i hovedet. Hvad? Hvorfor ser du sådan ud, Konrad? Har du ikke spist i nogle dage? Hvad? Konrad, ej, jeg går op og finder noget mad til dig. Det skal du... Ej, du skal ikke se sådan... Ej, Gertrud! Ej, du skal... Ej, de har jo ikke spist endnu. Shit, hvorfor har du ikke sagt noget? De skulle have spist noget. Judex? Det giver jo ingen mening, det der. Hvad? Hvorfor er der låst på dine kister? Hvad mener du? Nå. Din kister er låst. Hvor har du lagt nøglen hen? Jeg synes, jeg... Ej, den burde bare gerne... Vent lige lidt. Den plejer at ligge her, sådan oven på min... Hvad? Nej. Den... Det mener der du er ikke. Nogen, der har taget den. Ej. Åh nej. Der er nogen, nej. Der har taget min nøgle. Der er nogen, der har taget min nøgle. Shadis, du skal finde min nøgle! Jeg skal nok på... Okay, jeg er nødt til at gå ud og få noget mad nu. Okay. Kom. Det her, det er det bedste til at få mad. Okay, så kan vi også lige fodre. Okay, du går ned og fodrer til Konrad, så fodrer jeg til Gertrud, okay? Altså, Judex, du har godt forstået, at Konrad og Gertrud, de er døde, ikke? Nej. De har bare ikke spist i nogle dage. De skal lige have noget mad. Så okay, du giver til Konrad. Han er dernede. Shadis, kom nu. Skynd dig Jeg skal nok. Ja. Jeg kommer nu. Du fodrer Konrad. Jeg fodrer Gertrud. Her, Gertrud. Værsgo. Okay. Du ser helt bleg ud i ansigtet. Det kan da ikke være rigtigt, det her. Altså, så... Tag noget mad. Ja. Hvorfor jeg, spiser jeg har, du ikke jeg noget? Jeg har fodret Konrad. Gertrud, hvorfor spiser du ikke noget? Du skal åbne munden for at tage det ind i munden, ikke? Hallo? Kom så. Så. Hov. Gertrud? Ej, nu forsvandt Gertrud. Skeletonskål. Gertrud er jo død. Det er det, jeg sagde. Ej. Så må jeg jo bare finde mig nogle nye venner. Det kan ikke være rigtigt, det her. Simpelthen ikke. Jamen, altså, det er jo hver gang. Det var det samme med Benjamin. Det giver jo ingen mening, det her. Hvorfor gør venner sådan? Hvad er det, du gør ved dem, Judex? Jamen, jeg siger til dem, at de skal spise noget. Men altså, når man sådan binder dem fast til væggen, så har de bare ikke lyst til at spise noget. Det er som om, de ikke sådan rigtig har lyst til at overleve. Det tror jeg heller ikke, de har, hvis du binder dem fast til væggen. Jamen, det er lige meget. Hvad er det derovre? Shadis, hvad er det? Ja, det ved jeg da ikke. Judex, det er dig, der bor her. Jeg bor slet ikke her. Jamen, jeg bor her. Jeg bor ikke derovre. Hvad er det der? Åh, der er forskellige. What? Hvad er den der store boks op i luften? Det ved jeg ikke. Der er guld, der er diamant. Og der er sådan en kæmpe høj en. Og så er der en regnbue. Eller hvad? Det tror jeg. Det er mærkeligt, det her, Shadis. Hvad? Har du lavet det her? Er det her en form for prank? Pranker du mig lige nu? Jeg pranker dig ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvor, jeg har ikke taget nogen nøgle. Vi skal lige finde min nøgle. Vent lige lidt. Hvad hvis din nøgle er et eller andet sted derinde? Der er så... der er nok nogen, der har taget min nøgle, og så gemt den inde i en af dem her. Vent. Ej, det er... Har du aldrig set dem der på tv sådan... du skal vælge den rigtigt. Hvis du vælger forkert, så dør du. Tror du, det er det? Ja, hvad tror du måske, der er sket med Gertrud og hvad hedder det, Benjamin og Konrad? Judex, dem havde du jo spændt fast nede i din base. Nå ja, det var ikke sådan, de døde. Det har du nok ret i. Ja. De kunne også bare vælge at spise noget, altså, ikke? Har du overhovedet givet dem mad? Jamen, det er jo det, som de selv skal finde, jo. Det kan de jo ikke, hvis de er spændt fast, Judex. Nå. Lige meget. Okay, prøv at komme her. Jeg tænker, skal vi ikke prøve at gå ned i den guld her? Jo, men hvad hvis vi dør? Hvad tror du, der er oppe i toppen? Ja, så går du først. Værsgo. Jeg går op i toppen og ser. Okay. Hallo, hallo. Der er jo ikke noget heroppe. Du kravler hurtigt. Ja, man kravler mega hurtigt. Det er en guldsti, det her jo. Okay, det er ret cool. Okay. Ej, okay. Wow.
Det kan også være, det er sådan, Conrad. Vent. Og det kan også godt være. Men, nej, Conrad var stadig låst fast dernede. Jamen, det er rigtigt nok. Nu snakker vi ikke mere om Conrad. Wow. What? Ej, der er fisk. Hej. Hej, små fisk. Oh. Lige halløj. Hej. Ej, der er også en... What? Okay, det er det sejt. Det er det sejt. Men der er noget nedenunder, er der ikke det? Men det er der. Er der noget nedenunder? Er det en nøgle? Der er en nøgle. Der er en nøgle der. Vent, okay, den tager jeg. Den tager du med. Tror du, det er min nøgle? Med master key. Min, den så ikke sådan her ud. Nej. Min var ikke guld. Nej, det var ikke guldlås, der var på, vel? Var det ikke sølvlås eller sådan noget? Jo. Det er i hvert fald ikke min nøgle, det her. Oh, der er alt muligt her. Prøv at se. Hvad for noget? Nå, du kan se sådan et spejlbillede. Nå, det er et spejl, det her. Oh my god. Ja. What? Okay, det er sejt. Hvorfor kan man så ikke se os? Ja, det er faktisk et godt spørgsmål. Tror du, vi er spøgelser? Er det her en eller anden dum drøm? Prøv lige at nive mig i armen. Nej, det er ingen dum drøm. Det gjorde rigtig ondt. Okay, det må du undskylde. Åh, man kan også sidde her. Flyt dig. Luksus. Hallo, du kan ikke bare tage min stol. Jamen, det gjorde jeg. Åh, der er også en sofa, hvor man kan sidde i jo. Okay, det er faktisk et sejt rum. Men hvad er der hernede? Hvad? Hvem det tror du, der bor her? Hvad? Der er en knap her. Det er også en stol. Det er en kaktusstol, den her. Ja, den ser da ikke så rar ud. Hvorfor er det, du sidder på den? Ej, det er jo glas. Sådan, det gjorde da ondt. Ja, det gjorde det godt nok. Men Charles, hvem tror du, der bor hernede? Jeg ved det virkelig ikke. Altså, jeg er bange. Jeg vil gerne ud nu. Måske finder vi svar på det, hvis vi skal udforske de andre ting. Åh, ja. Okay, men jeg har den der master key der. Det kan være, at vi skal åbne. Vent lige lidt. Det kan være, hvis du tager dem i rækkefølge, at de så... vent, der er mere mad. Det tager jeg lige. Jeg tror ikke, vi skal tage det i rækkefølge. Det bliver også nat nu. Nej, det gør det overhovedet ikke. Hvorfor føler jeg sådan det... Nå, ja, nevermind. Ja, jeg føler også, det bliver mørkt. Men det er nok, fordi vi render rundt under den der kæmpe firkant. Ja, det er nok derfor. Okay, men skal vi så tage diamanten? Og der er noget oppe i toppen. Man kravler hurtigt. Det går stærkt. Okay, what, man? Okay, her der skal du altså ikke slå mig ned. Jeg tror, jeg dør så. Ja, jeg går ned selv. Okay, jeg kommer ned. Hvad er der nede i bunden? What? Hvad er der dernede? Okay. Prøv bare at komme ned. Jeg er på vej, jeg er på vej. Det er ikke uhyggeligt på nogen måde. What? Det er jo... Okay, det er bare totalt ude for sæsonen, det der. Seriøst, det er totalt ude for sæsonen, det her. Ja, men... Altså, det er da ret hyggeligt, hvad hvis du liv af? Hvis man gør... det er ikke smart at gøre. Det skal man lade være med. Okay, ja, det skal man virkelig lade være med. Men det er da mega hyggeligt. Der er en edderkop her. Julex? Ja? Hvis du har fået en nøgle, ikke? Ja. Tror du, vi skal bruge den her nede et eller andet sted? Enten skal vi bruge den her, eller også er der flere. Det kan være, vi skal bruge den i det sidste. Det ved jeg ikke. Men kan du finde noget? Jeg synes ikke, prøv at højreklikke på de forskellige ting. Højreklikke på tingene. Ja. Det kan være, det virker. Jeg tror ikke, der er noget, der virker han. Jeg synes, jeg har højreklikket på mange ting nu. Ja. Måske gaverne. Prøv at åbne nogle af gaverne. Det kunne faktisk godt være. Det ser heller ikke ud til at virke. Næh. Jeg ved ikke, hvad man skal. Prøv at højreklikke på mig. Okay, jeg højreklikker på dig. Nej, det, det gør ikke noget. Hvordan kommer man op? Der er en stige herovre, tror du, man kan komme op med den? Ui, det kan man godt. Og så hopper man derop. Men tror du, vi skal have noget hernede fra? Jeg ved det ikke. Det kan også bare være, at det her var sådan et julerum, fordi den der person, der har stjålet dine ting, har været helt vild med jul. Det kan da godt være, men er det ikke lidt mærkeligt? Jo. Tror du, vi skal have noget hernede fra? Den person har stjålet fra dig. Skal vi prøve bare at løbe videre til det næste rum? Det kan vi godt. Det kan være, der er noget vigtigt derinde, måske. Ja, det er, måske det er sådan et trækrum, det her. Det tror jeg på. Okay. Tror du, det er det? Men der er diamanter og sådan noget rundt omkring. Ja, vi kan altid komme tilbage og hugge diamanterne. Ja, hvis vi lige får det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Whee! Okay, det går mega stærkt, det her. Sådan der. Så okay, men se, det næste, det er jo... det er jo den her. Hvad laver du? Jeg har bare noget med sulten jas, hva'? Ja, men jeg skal lige have ekstra mad, jo. Du må få et seat. Det har jeg egentlig bare overhovedet ikke lyst til. Du må godt få flere. Nej, fejl. Ellers tak, ikke? Men det ligner sådan helt sådan, hvad det hedder, sådan en mob farm. Ja, det gør jeg det faktisk. Jeg kan høre lava, Titis. Men... Der er lava lige herovre, tror jeg. Jeg tror ikke, der er lava. Jeg kan ikke høre noget lava. Jo, der er lava. Nu er det nok. Ja, jeg kan høre lava, og det er lige her. Der er ikke noget. Okay, jeg hører syner. Super fedt. Haha, jeg er blevet sindssyg. Woo! Det er lidt mærkeligt. Nu kommer der herop. Hej, Sjælis. Det går stærkt. Okay. Wow. Hold da. Det ser mærkeligt ud. Det ligner næsten IKEA. Så kan vi prøve at sænge. Ja, det er rigtigt nok. Virker det? Vi kan ikke sove. Ej, det er jo ikke nat. Nej. Tror du, der er noget inde i de her skab her?
Måske. Der er noget her. Men der er inden under sengene. Vent. Sættis, der er noget herovre. Der er kiste. Der er en nøgle mere. Okay, jeg ikke få den. Jo, det er endnu en master key. Nice. Okay. Er der mere? Men lille, det kan være, der er flere nøgler her. Jeg skal tjekke det hele. Okay, jeg tjekker den anden side. Måske er der noget her. Okay, jeg åbner bare de mælder, så kan vi kigge efter. Ja. Er der noget? Der er noget... Nej, der var ikke noget der. Okay, never mind. Der er bare en masse senge. Det kan også være, der er noget ind bag de her reoler eller sådan noget. Den her er faktisk fed. Fordi ja, den her seng gad jeg godt have. Ja, det kunne virkelig være nice. Sådan en der i virkeligheden, det ville være rimelig luksus. Men der er ikke mere... Der var den her en. Der var ikke mere den test, eller hvordan? Nej, det tror jeg ikke. Altså, men der er noget bag det. Ved de her reoler. Er der noget? Okay, prøv lige at tjekke hjørnerne. Jeg har prøvet at kigge, men jeg synes ikke, der er noget. Jo, ude i hjørnet måske? Næh. Ja, det altså, der er lidt åbent. Men hvad tror du, det er? Hvorfor er der sådan et rum her midt i det hele? Er det bare seriøst en, der har plantet en IKEA op på toppen af ingenting? Jeg har ingen idé. Altså, det kan være, det er totalt weird. Af hvad? Du kan måske købe tingene. Nice. Du kan også bare stjæle dem. Altså. Nej, det var ikke det, jeg mente. Sådan der. Ligesom du stjælte min nøgle. Jeg har ikke stjålet din nøgle. Du har så meget stjålet min nøgle. Det er så meget dig, der har stjålet den. Prøv at se. Hvis vi ikke finder min nøgle til min hemmelige kister i dag, så er vi ikke venner mere. Så binder jeg dig fast til en væg, og du har godt set, hvad der sker med mine andre venner, når jeg binder dem fast til en væg, ikke? Jeg håber da, at du har tænkt dig at fodre mig, da. Næ. Det går stærkt! Oh my god! Okay. Ja, man skal lige passe lidt på. Ja, det gik godt nok. Okay, vent lige lidt. Tror du så ikke, at rainbow-stierne, de er fuldstændig sindssyge? Måske. Altså, hvis der er guld, diamant og... Hvad er det her? Obsidian? Jeg ved ikke, hvad det er. Det her, det ligner sådan en obsidian-stige. Obsidian nederst? Det kunne faktisk godt lide lidt noget nederst. Der er de der partikler. Ja, true. Ej, så er den her jo bare mega vild. Okay, det er en ret sej animation, der er. Ja, det er det. Prøv lige at gå over, bare lige at dufte lidt til den. Jamen sådan til stigen, tænkte jeg. Nå, til stigen. Julix, den er ret normal. Er den? Ja, jeg skal lige tjekke toppen først. Ja, okay. Altså, der er ikke så meget specielt over den her. Nej, det er der faktisk ikke. Den er rimelig normal. Ej, jeg troede lige, den gik sådan mega stærkt. Det gør den bare overhovedet ikke. Nå, hvad er der heroppe? Ikke noget. Okay. Nej, okay. Vi skal bare ned i bunden. Ja, vi skal ned i bunden. Og hvis vi ikke... Hvad kan vi bruge de her nøgler til? Du har en nøgle, og jeg har en nøgle. Tror du ikke, vi skal bruge dem ned i bunden, måske? Tror du det? Måske? Ej, seriøst. Hvis jeg ikke finder nøglen til min hemmelige kiste, så bliver jeg rigtig sur. Men hvad hvis de her virker til din hemmelige kiste? Men det ligner bare ikke dem. Det ligner ikke de nøgler, jeg plejer at have. Men det kan være, de virker alligevel. Tror du det? Nå ja, hvis det er en master guldkey. Det kan være, det bare er sådan en nøgle, der virker til alt. Okay, det er mærkeligt, det her. Okay, du går den der vej, jeg går den her vej. Vi ses, Shanks, okay, aldrig igen. Eller noget. Der er noget her. Han dør. Hej, Shanks! What? Okay. Men der er et stol. Hvad sker der, hvis vi sætter os? Okay, du sætter dig også. Ej, det her, det er nøjeren. Det er seriøst sådan lidt ligesom det der backrooms. Altså, der er ingenting herinde. Ja, det er virkelig nøjeren. Det er sådan virkelig helt tomt jo. Og så er der bare sådan en klam stol i midten i et regnbuerum. Okay. Og det er dig, Shadis, ikke? Det er mig. Okay. Hvor er der kommet på den anden side? Jeg skal lige... Hvad hvis vi lige skifter side? Det kan være, vi prøver det. Okay, jeg prøver lige at skifte side med dig. Ja. Det her, det er lidt nøjeren. Okay, ja, det er bare dig. Okay. Ja. Ej, det er nøjeren, det her. Men der... Shadis, der er... Hvad hedder det? Så nogen herovre? Men der er lås på. Lidt. Ja. Og vi har en guldnøgle til en guldlås. Prøv lige at... Altså... Har du to IQ, eller hvad? Undskyld mig. Se, den der. Det kan være, det er den, der er løsningen. Ja, det havde været løsningen til Conrad, for at han måske kunne overleve. Det var din fejl. Nej, det var Conrads fejl. Ja, men Conrad, han kunne bare gå til spider og lære at binde knob op. Det er faktisk rigtigt. Det kan du have ret i. Lifehack, gå til spider. Ja. Bare lige lidt, så man måske kan binde sig fri. Det er faktisk en god idé. Især hvis du læser efter. Ja. Og lifehack nummer 2, like den her video. Det var også en god idé. Ja. Ja, det er også ret sejt. Så gå til spider og like videoen. Yes. Nå, prøv, kan man åbne den her? Det virker. Wait, what? Man kunne åbne den? Tør vi gå ind? Okay. Der er noget herovre. Shadis, hvad er det her? What? Der er en kæmpe guldport her jo. Hvad hvis vi drejer på den her? Shadis! Jeg kunne åbne min. What? Jeg kan ikke åbne min. Kan du ikke åbne din? Du skal højre klikke med din hånd. Der sker ingenting. Hvad? Vent, jeg kommer over og hjælper dig. Vejen. Hvad er der i vejen?
Det ved jeg ikke. Vent, jeg kommer lige over. Hvad siger den, der er i vejen? Siger den, der er noget i vejen? Ja, det gør den. Vent lidt. Okay, nu er jeg lige egoistisk. Jeg skal altså lige se, hvad jeg har fået først. Okay, gør det. Det kan være, du kan smadre min. Jeg ved ikke, tror du det? Den. Okay, jeg har fået noget helt vildt sindssygt. Spekt. Jeg har fået sådan en rainbow. Ikke noget. Jeg har ikke fået noget Shadis. Det har jeg ikke. Nik, nej. Ej, jeg kan ikke komme ind. Den siger, den er lukket. Jeg har fået virkelig OP ting, Shadis. What? Okay. Det her, det er sindssygt. Oh my god. Du kan godt skynde dig herover, Judix. Skynd dig. Jamen, jeg skal lige tjekke det her ud, mand. Holy moly. Hvor smadrer jeg ruden her? Okay. En spektret. Hæ? Ja, okay. Du nærmer dig ikke. Har du en pickaxe? Ja. Jeg tror, du er nødt til at smadre min dør. Okay, skal jeg smadre din dør? Ja, jeg kan ikke komme ind. Wow, så er du bare smadret glasset og sådan noget der. Okay, det kan også være, at jeg bare kan komme ind for dig. Oh, you can't do that. Something. Der er noget i vejen. Ja. Vent, hvad? Men der er ikke noget i vejen her. Nu smadrer den. Værsgo. Oh. Så. Wow. Nej, du har fået sejre armor end mig. Hvad? Hvad? Er det ikke det samme armor? Oh, jo, det er det samme. Det er det samme. Jeg tager synes nok lige, vi ligner hinanden lidt. Nå, Okay, der er rimelig gode ting. Det er faktisk nice, det her. Men hvor er du på vej? Judas, jeg kan ikke komme ud nu! Nej! Okay. Ja. Men jeg fik også en pickaxe. Så? Men, jeg skulle lige tage låsen. Judas? Og man kan ikke låse den igen. Ja. Jo, man kan. Prøv at se. Hvordan gjorde du det? Nå. Ja, okay. Hvad hvis vi løber over til din base og prøver den her nøgle? Det kan være, den virker. Tror du, den virker på mine hemmelige ting? Jeg ved det ikke. Okay, men Shadis, hvis den virker ikke, så jeg vil simpelthen lige åbne min kiste først. Jeg skal lige se, om der er noget pinligt deri, der lige skal fjernes inden. Altså, fordi det er mine ting, ja. Judas, altså. Det er den, der kommer først, der får lov til at åbne. Ej, Shadis, sådan er det ikke. Ved du hvad, Shadis, hvis du bare løber, jeg slår dig ihjel så. Det kan du ikke. Jo, jeg udfordrer dig til en 1v1. Ah, what? Hvad gjorde du lige? Jeg skudder med min bue. Ah, nej. What? Oh my god. Okay, Shadis, vi tager en 1v1. Det mener jeg. Vi tager en 1v1, og så vinderen af den... Åbne din kiste. Nej, okay. Jeg udfordrer dig, og vinderen af 1v1 får lov til at åbne kisterne. Hvad er det for et deal? Jamen, så får du lov til at åbne kisterne, hvor jeg giver dig lov til det. Er det ikke lidt sjovere? Åh, du lige givet mig lov. Nice. Nej, altså, hvis du vinder 1v1... Shadis? Jeg er næsten derovre. Shadis? Kan vi ikke lige starte med at åbne kister, og så efter det, så dræber jeg dig? Jamen, det er bare, hvis jeg har noget pinligt deri, så er det måske ikke så fedt. Altså, hvis nu der er sådan... bare potentielt måske et kærestebrev til Shadis, du skal ikke åbne den. Det virkede. Shadis? Jeg er ikke åbnet kiste nu. Skal vi lige... Nej, nu venter du lige lidt. Så gå lige væk. Gå lige væk. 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 Oh, okay, de er her, ikke? Hvor har jeg så lagt? Vent lidt, jeg tjekker lige min anden kiste. Nå. Spændende ting at sige, du har liggende her. Den tager jeg. Nej, det ligger jo... Ah, det har jeg lagt under... Nej, ikke noget. Nej, ikke noget. Shadis! Tag nok. Okay, må jeg lige nu se her? Nu opfører du dig ordentligt. Den er ret god, den her pickaxe. Min seng! Mit... Det tyder på. Du kan stadig sove. Du er ikke noget problem. Vent lige lidt. Ja, okay. Der. Det tager jeg okay, lige. Det var, okay, godt. Det var heller ikke der, hvor jeg lagde den. Du skal ikke tage alle mine ting. Hallo? Der var TNT, Judix. Det kan du ikke klare. Men... Hvad? Hvad? Har du taget mit TNT? Det har jeg. Shadis! Nu opfører du dig ordentligt med mine ting, okay? Prøv at høre her. Hvis du gerne vil beholde mit TNT og sådan noget der, så skal vi tage en vin om det, okay? Hvor? Er du med på den? Ja, okay, men vent. Jamen, du venter lige lidt her. Ho, sådan der. Hvad gør det her? Nå, nej, ikke noget. Jamen, ikke noget. Nå, jamen, vi starter om 3, 2, 1 nu. Ah, okay. Du kan ikke bare starte ud på den måde. Det synes jeg er rigtig dårlig stil, faktisk. Det kan jeg da godt. Sådan der. Okay. Det var et godt slag, det der. Bum, bum. Au! Det var også et godt slag. Ah. Sådan der. Godt. Og la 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 la. Ej. Åh, nej. Ja. Nu holder du lige afstand til mig. Nej. Det har jeg da ikke tænkt mig. Ja, jeg skal lige spise, for jeg er lidt sulten her. Så. Ah, okay. Sådan der. Åh, du skal meget. Det gør jeg. Det skal sygt meget, det der.
Okay, okay, okay. Hvad, hvor meget liv har du? Masser. Jeg har ikke mistet noget overhovedet. Ja. Jamen så. Tør du ikke, eller hvad? Jo. Nej. Okay, okay, okay. Jeg har den der, så den der. Hvad? Har du... Ej, jeg skød lige en gris. Hvad laver du? Au! Var du tavlig? Hvor pokker det? Der er golden carrots. Let's go. Så der. Hvad? Golden carrots? Ja, det fandt jeg i dine kister. Hvad? Du kan da ikke bare tage sådan nogle ting? Hvorfor kan jeg ikke ramme dig? Jeg har en idé. Vent, hvad laver du? Vi ses! Oh my god, det går stærkt. Okay, det er sindssygt det der. Det er sindssygt. Okay, jeg har en idé. Jeg spiser lige noget her, og så... Ej, lad os være med det der. Det er da totalt tavligt. Ej, det kan du faktisk ikke. Boom! Au. Okay, okay, jeg tager det nu. Jeg tager det nu. Nej, det tror jeg ikke, du kan. Boom! Ej! Åh, det skader meget. Nej! Du fik mig! Jeg fik dig! Nej! Yes! Ej. Yes! Ej, oh, men hvad har jeg fået her? Ej, der står, hvordan jeg døde, eller hvad? Åh, er du ved din gravsten? Ej, du er ikke ved din gravsten. Der er en gravsten herovre, Judix. Du ligger her. Med grav. Jamen, hvor? Ja, det er over, hvor du døde. Så er jeg bare død nu, eller hvad? Jamen, alle dine ting, de ligger her jo. Vel, er jeg så et spøgelse nu? Det håber jeg ikke, du er. Er jeg et spøgelse lige nu? Judix, tænk, kan du se mig? Ej, det betyder, at du... Ej, så må du beholde mine ting nu. Se her. Ej, jeg behøver ikke dine ting. Ja, du kan få min dødsrapport. Som tak for, tak, at du slog mig ihjel. Så. Ja. Det er simpelthen ikke i orden, det der. Men det betyder, du vandt, og det betyder... Nej. Det betyder jo sådan set, at du må beholde... penge. Og tak! Men du får ikke mit hus. Der, jeg skal ned og sove nu. Kan du have det godt? Godnat, Chase, ja, seng. Jamen, jeg skal lige hen til din seng. Det kan jeg da godt love dig for. Hvorfor det? Du kan da tage op i IKEA i stedet for, at du skal da ikke ned og sove sammen med mig. Prøv at din seng, der kan komme til udstilling. Nej, den kan... Du skal ikke sælge min seng! Jo. Tedis, du sælger ikke min seng. Tedis, jeg stopper dig nu. Hallo, du kan ikke bare mine ned sådan der. Det kan du da tro, jeg kan. Ah, Judix! Ja, du kan også tro, at jeg kan gøre sådan der. Jo, det kan jeg da godt. Du kommer ikke nær dine ting igen. Nogensinde. Judix! Du bliver bare sprunget i luften, hver gang du prøver. Nej, du får den ikke. Du får den ikke. Du får den ikke. Nu synes jeg lige, vi tager en slapper her. Så. Ja. Okay. Nej! Yes! Nå, Shadis, ja, det var da super sjovt at finde nøgler med dig. Så, oh my god, du er godt nok død mange gange, Shadis. Nå, jamen, tusind tak alle sammen, fordi I så med, ikke? Og så ses vi bare i den næste video, hvor Shadis, han ikke finder mit hemmelige kærestebrev. Eller... Men hvad? Har du et hemmeligt kærestebrev? Hej, hej!